Vi skal se på, hvordan man kan bruge GeoGebra til at lave det, der hedder lineær regression. Det er en måde at løse en opgave, som man kan blive stillet til eksamen i matematik. Og her er et eksempel med en eksamensopgave, hvor vi får givet vinderen af Tour de France vægten af vedkommende cykel som funktion af det år, han har vundet. Og vi får foreslået en lineær model, og vi bliver bedt om at bestemme den her lineære model. Det kan vi gøre ved at taste de her tal ind i GeoGebra og lave det, der hedder lineær regression. Det vil vi lige gå over og gøre her. Når man kommer ind i GeoGebra, får man sådan en tegneblok og et algebra-vindue, men vi skal bruge et regneark, så det åbner vi ved at gå op i vis og vælge regneark. Jeg starter med at sige antal år efter 1980, fordi det er sådan nogle store tal heroppe. Så jeg tager antal år efter 1980, det vil sige, det skriver vi lige heroppe først, år efter 1980, og vægt i kilo. Gør den lige lidt større. Vægt i kilo. Og jeg skriver simpelthen tallene op. I 1980 der er det 0 år efter. 85 der er det 5 år efter. Og i 90 er vi 10 år efter. 98 er vi 18 år efter. Og 2003 der er vi 23 år efter. Og så fik vi angivet nogle vægten af vinderens cykel. 2,10. Der skal man lige være opmærksom på i GeoGebra, hvis ikke man har prøvet GeoGebra før, at det bruger en amerikansk standard, sådan at man decimaladskilleren ikke er komma, som vi kender det normalt, men punktum. Så det er 10.2. 9. Sådan, det skulle gerne være de værdier, vi fik opgivet her i tabellen her i opgaven. Så det vi vil gå i gang med nu, det er at finde ud af at lave lineær regression og se den her model. Jeg maler hen over dem her. Heroppe er der nogle af de ting, som jeg kan gøre med det vindue, jeg nu står på. Og det jeg skal bruge, det er at lave regressionsanalyse, tovariabel regressionsanalyse. Jeg klikker herpå, så bliver der åbnet et vindue. Nu står de her tekster, som jeg har skrevet op foroven, de står som er kolonnetekster til tallene under jo. De skal jo ikke indgå som et datasæt. Det kan man ændre på ved at gå herop og sige brug sidehoved som titel. Og så klikker jeg på analyser, og jeg får en graf med de her 5 punkter. Jeg vil gerne undersøge, hvad det er for en model, eller hvad det er for en lineær model, der passer bedst til de her punkter. Så jeg klikker på lineær og får denne her model, så modellen står her. Hvis man gerne vil have den ind i algebra-vinduet, så kan man klikke herop, så sættes hele modellen ind i tegneblok, altså i vinduet herinde. Det er egentlig godt nok, at den i første omgang står sådan her. Man kan nemlig højreklikke og kopiere til klippebordet, og så kan jeg sætte den ind, det her ind i hvad hedder det, ind i Word for eksempel.
Jeg kan simpelthen sætte den ind her. Sådan. Så har jeg min graf. Der står ganske lidt tekster på her. Eller jeg kunne eksportere den her til at bruge de sædvanlige muligheder, der er i GeoGebra for at kopiere over i Word. Det man også kan, det er, at man kan få den til at lave et plot af det, der hedder residualerne. Det vil sige, at det her punkt ligger jo ikke præcis på den røde linje. Der er en lille afstand op til den røde linje. Det er tydeligst hernede, hvor afstanden er stor. Og den afstand, den vil vi gerne lave et plot af. Så vi kan lave et residualplot. Så kan man se, at de her punkter, her ligger punkterne under den regressionsmodellen, og her ligger de faktisk over. Og det sidste ligger så også under igen. Det ideelle er, at de her punkter ligger selvfølgelig så tæt på, det vil sige så tæt på 0 som muligt, men vi vil helst heller ikke have, at der må ikke være nogen tendens i dem. Altså, det ser det ikke ud til her, nu er der ikke så mange målinger, men de skal helst ikke tilfældigt fordelt rundt om. Man kan få lavet både residualplot og punktplottet sammen. Lad os lige prøve at se, man kan sætte den her ind, kopiere til tegneblok, så får jeg simpelthen min min model. En anden måde at få en idé om, hvor god regressionslinjen er, vores model er, det er ved at få lavet statistikken. Og der er det, vi fokuserer på det her tal, forklaringsgraden, der er vi at kalde det her tal. Han skal altså ligge så tæt på 1 som muligt. Så den her model er en relativt god model til de her punkter. Endelig vil jeg lige vise, hvordan man får sat ændret akserne på det. Så vi går ind her, og så tegneblok, altså højreklikket, højreklikket, og så tegneblok, og jeg vil have den til at vise enheder, og jeg vil gerne have, at x-aksen krydser i 7, krydser y-aksen i 7, og vi skal lige have skrevet en titel på aksen her. År efter 1980, og tilsvarende her på y-aksen, der skriver vi vægt i kilogram. Sådan.